Så nu har vi lige siddet heroppe på et af bjergene uden for Sedona og spist vores frokost. Solen er lige kommet frem igen, den kommer og går lidt. Vi skal til at nedad igen og har egentlig lyst til at tage dig med på vores hike ned. I hvert fald noget af den. Men inden vi går ned, så har jeg lige lyst til at dele den her fantastiske baggrund med dig. Altså, man kan jo næsten ikke ønske sig mere. Er det ikke smukt? Jeg håber, at du og nogle andre har lyst til at tage med herover på en af vores ture. Det kunne være fantastisk at dele de her oplevelser med mange flere. Men nu går vi nedad, og følg med. Er du klar? Yes. Så lad os gå ned. Går den her vej. I må leve med, at videoen den hopper lidt. Det er lidt svært at glide hen over stenene heroppe. Vi satser på, at jeg ikke falder, imens jeg filmer. Jeg tror lige, vi skal tage et lille blik ud, inden vi kravler ned herfra. Det er egentlig også det, jeg gør. Det er nok ikke den vej, vi skal ned. Det er ikke helt fantastisk med bare ben. Og når man så går på de her stier, eller det vi kalder for stier heroppe, så plejer man at placere sådan en bunke sten her, og det betyder, at man er faktisk på rette vej. Så det er jo super smart. Men jeg tager lige den anden vej. Mikroskopisk lille kaktusblomst.
Og når man så går herover i Arizona, hvor der er forholdsvis varmt, selvom der er lidt overskyet i dag, så når solen er fremme, så ligger vi på et par 30 grader og en utrolig lav luftfugtighed. Så er det altid vigtigt, at man har vand med. Normalt der har vi altid minimum 3 liter vand med hver, uanset hvor langt vi går. Går vi længere ture, så har vi selvfølgelig mere vand med, men de her små korte ture på 1,5-2 timer, der har vi minimum 3 liter vand med. Og det smager fantastisk. Så det her, det er en agaveplante. Det er sådan en typisk, en af dem vi ser meget heroppe. Når den er blevet rigtig stor, og sådan lige før at den dør, så kommer der sådan en helt fantastisk stængel op med en masse vildt smukke blomster. Det sker kun én gang, den kaldes en millennium plant, så det er jo en 1000-årsplante. Grunden til, at den skyder den her stængel op, det er jo, at den selvfølgelig vil sprede sine frø. Og den vil gerne have, at bierne kommer, når den fuldstændig står i blomst, at bierne kommer og tager det, de skal bruge. Så den her blomst er endnu ikke, eller de her blomster er endnu ikke helt sprunget ud, men de er ustyrligt smukke. Og det er jo en ret heftig stængel, der lige pludselig kommer op af en forholdsvis lille plante. Så hvis man bare lige skal have en fornemmelse af, hvor stor den faktisk er, så er den faktisk ret stor. Så når først den har været sprunget ud, blomsterne har været sprunget ud, blomsterne er afblomstret, så dør planten, stænglen her, den visner og vælter, og planten dør. Og på den måde så opstår der masser af nye små agaver rundt omkring. Afsted skal vi! Kom her. Og her kan du så lige præcis se det, som jeg fortalte lige før. Herovre der har vi en agaveplante, som for længst er afblomstret og visnet. Så sådan ser den ud, når den ikke er særlig smuk mere. Måske finder vi en, der er sprunget ud et eller andet sted på vejen. Hvem ved? Ellers så får I lov til at se den på et senere tidspunkt. Et af de større fireben. Den har fuldstændig set os. Det er der ingen tvivl om. Lige med til stikker den af.
blomster, som står her, vi ser dem over det hele. Nogle steder er de smukt lysegule som dem her, andre steder bliver de sådan lidt mere orange. De kan blive mørkere orange, de kan blive fuldstændig meget mørkt lyserøde, sådan helt kapaofarvet. De er mega smukke, og i bund og grund så er det faktisk bare blomsterne fra de her kaktusser, som står alle steder. Det er svært at se, men Freja begynder lige at kravle ned i den sprække her. Så kører den ellers herover ned og så over på det her stykke her. Og så kører den i zigzag hele vejen ned. Helt derned til bunden over det stykke her. Så der er et stykke vej, men det er heldigvis ikke så stejlt. Det er tid til vand igen, så skål. Er vi klar til at gå ud? Det tror jeg. Hold nu kæft, hvor jeg elsker det her sted. Jamen, jeg beklager meget, men jeg er simpelthen nødt til at sige det. Fordi det her sted, det er bare... Altså, der er så mange smukke steder herovre, og jeg tror ikke, der findes en dårlig udsigt fra nogle af de her steder, som vi bare elsker så højt. Ja, det skulle lige være den her udsigt. Jeps. Skal vi fortsætte?
skønne ved de her ture, det er jo, at vi aldrig har travlt. Vi skal have så god tid, at vi til enhver tid kan stoppe op, sørge for at få det væske, vi skal have. Men vi skal også til enhver tid sørge for at nyde den udsigt, som der er. Det er en stor, stor del af det. Når først man kommer et stykke ned, så kan man jo begynde at kigge op igen og se, at udsigten er lige så smuk, når man kigger op, som når man kigger ned. Hi, how are you doing? Doing well, how are you? Great. Og stort set altid, når man møder mennesker på de her hikes, så er folk altid bare enormt venlige og imødekommende. Og det kan vi godt lide. Så nu er vi nede fra vores hike, og vi er gået ned oppe fra toppen af det bjerg, vi kan se her bagved os. Det er ikke en specielt lang tur, men det er en smuk og dejlig tur, og har vi solen med os også, så er det en skøn tur.
Ja, det tager cirka en halv time, både opturen og nedturen, og så har vi brugt en halv time, 45 minutter cirka på toppen, hvor vi har spist en rigtig god frokost og nyt udsigten. Og fået en masse vand. Yes, og fået en masse vand. Så det her det er bare en af de hikes, som vi gerne vil vise jer, hvis I kommer med os her til Arizona. Og jeg vil lige rette en speciel tak til vores amerikanske venner. Guys, thank you for showing us these wonderful places over here in Arizona. We really like it, and we'll come back many years to come. Ciao!